Se, det er så Kvistgård Erhvervscenter, hvor Sauda og mig har gjort rent igennem en årrække. Så er der hotelkontorgangen her, som med kontorer på hver side, som alle sammen bliver gjort rene af Sauda. Så er der også trapperne, som Sauda er i gang med at vaske. Her har vi så Kvistgårds kantine, som Sauda så skal i gang med at støvsuge, vaske gulve og tørre. Der er Sauda så i fuld gang med at støvsuge kantinen. Der har vi så kantinekøkkenet, hvor jeg vasker op hver dag, eller hver fredag. Og det er så tilberedningen. Og når vi har vasket op, så vasker vi selvfølgelig gulvene og så videre.